altså, der blev jo holdt baller, spiritusfri baller, og det, det du sagde. Og så gemte man snapsen, eller hvad det nu var, ude i græsset, så man kunne gå ud og tage en tår en gang imellem. Men det er noget, alle, alle over 60 i hvert fald, kan huske, altså de der baller. Det, det, altså, hvis man kommer til at tale med ældre mennesker og, om, om klassesport, så kan de jo, så er det det, der rinder i. Det, der fylder. Ja, det er de der gode baller, der var. Og den kunne du også huske, Conny. Ja, men jeg måtte ikke komme med, for jeg var i bestyrelse for KFUMK ude i Ultoft. Så sagde min far, så skulle jeg ikke gå til valg. Det var en god undskyldning, ja, han havde for det. Ja. Ja. Så jeg var aldrig med derude, men min mand han har været med derude. Og han sagde, at de kunne drille kromand ved at pille etiketter af øl. Ja. Så troede han jo, det var nogen, de havde haft med udefra, og så blev han jo så sur. På opdagelse i Midt- og Vestjylland. Der er så mange oplevelser derude i Midt- og Vestjylland. Prøv at køre en tur. Måske møder du en landsby eller et hus, der indeholder oplevelser, du ikke forventede. Som når man kører igennem landsbyen Skejl mellem Herning og Brande. Her ligger et lille idyllisk hus, der rummer et museum. Og med et museum følger som regel en flok lokale ildsjæle, der et besøg værd. I huset gemmer sig to af dem, arkivleder Susanne Vestergaard og lokalhistorisk formidler Conny Skovly Fransen. Skejl Karstofs museum, så slår tanken mig, om kan vide, om det er Danmarks mindste museum. For 44 kvadratmeter, det er jo ikke, det er jo ikke meget. Nej, vi har aldrig undersøgt, om vi er Danmarks mindste museum, men det forekommer, at jeg har hørt om noget, der er mindre. For det er et lille hus, der, der ligger på kirkens matrikel, men man ved egentlig ikke helt, hvorfor. Jo, altså der gik en historie om, at det var bygget til en af de præster, der har været herude, hans svigermor. Men det har vi vist sådan dementeret. Og så ved vi, at det har været brugt til jordmorhus, i hvert fald omkring 1840'erne. Så der, ja, går vi ud fra, at det er blevet bygget. Så der havde man simpelthen en lokal jordmor boende her? En lokal jordmor, og hun var jordmor både for Skejl, Arnborg, Assing og Sønder Felding Sogn. Okay, så hun kom langt omkring? Ja, det gjorde hun. Så det har formentlig været en meget travl dame, fordi at der blev født nogle flere børn på landet dengang. Det vil jeg gå ud fra, ja. Ja. Og der var så knap så mange mennesker herude, selvfølgelig. Altså det her, det er jo 1840'erne og 50'erne. Ja. Der har der kun været de store gårde, altså herude, og så nogle små hus, men stadig der har været ret meget andet, altså. Altså jeg tænker, ude i Døvling, der, der har der nok lagt tre gårde, og i dag, der ligger der vel 20-30-40 stykker. Ja. Altså gårde og husmandssteder, der er. Så det var før husmandsstederne for alvor blev... Ja, det er det. Det var oprettet. Ja, det er det. Og jordmoren blev, så vidt jeg kan læse, hentet i vogn af gårdmændene. Ja. Altså de er jo forpligtet til at køre efter hende, ja, når der var brug for hende. Og sådan et lokalt sted her, der synes jeg alligevel, man bliver overrasket over, når man kører igennem Skejl, at der er jo, har jo, der er jo spor af et forhenværende aktivt butiksliv, og så der må have været. Men hvornår har Skejl haft sin storhedstid? Jamen, det har vel været fra 1900-tallet, 1920'erne og så fremad indtil
70-80'erne, hvor det begynder at gå ned igen. Ja. Tænker jeg. Og det var dengang, der så stadigvæk var folk på landet? Ja, altså to købmandsbutikker, der har vel også været slagter, cykelhandler. Ja. Skummer og bagerbutik, barber, ja. Mejeri. Ja. Ja. Der er stor mejeri. Vi startede her nede på kirkepladsen, og så op i byen, hvor der, ja. Der ja, smør og mælk og alle andre ting, der blev lavet om. Så man kunne sådan set få alt i Skejl på det ja, tidspunkt? Det var der med, ja. Han kunne, ja. Der var syrsker også, og ja. Altså der, ja. Det var et lokalsamfund, som ligesom så mange andre steder faldt fra hinanden på relativt få år i 70'erne. Ja, altså med supermarkederne og selvbetjeningen, hvad skal man sige, også, så var det jo døde ligesom langsomt ud, ligesom alle andre steder. Ja. Det er jo også mere hjælp ud på landet, altså de skulle have så mange kale og piger og sådan noget, vel? De fik traktor i stedet for. Ja, og malkerobotter. altså, ja. Det gik jo den vej. Ja. Ja. Og hvordan har Skejl så klaret det? Der er jo nogle landsbyer, der sådan næsten er gået i en depression over fraflytningen. Ja, det er vi ikke. Nej, slet ikke. Altså, vi har stadig vores købmand, og vi har været på skole til med 6. klasse. Ja. Og vi har en bilværksted. Og jeg synes, som det er nu, der tror jeg, at vi kan blive ved med at have det så godt, som vi har det nu i lang tid. Det tror jeg da. Altså, jeg tænker også, at der er mange ildsjæle i Skejl, altså, både med at holde gang nu i vores lille forening, men også med kulturhuset op, hvor de har... Vi kaldte det jo dilettant i gamle dage. Ja, nu er det jo musical. De begynder allerede lige efter sommerferien næsten, og det bliver opført den første weekend i februar. Så de er begyndt at kunne vise. Og det er et stort tilløbsstykke i Skejl. Jeg synes faktisk, det kører over. Johns mål var jo, at vi skulle have 1000 tilskuere. Det er onsdag, torsdag, fredag, lørdag, tror jeg det er. Mm. Eller kun torsdag, fredag, lørdag. Jeg kan også. Men at vi har været over 800. Ja. Og det kommer og ser de aftener der. Og ja. Det er da. Det er jo ikke en Skejl i bord, så vel? Ej, der kommer mange til. Der er også folk udefra, der spiller. Ja. I stykket. Altså det er det, som i gamle dage, hvor det kun er lige folk fra Skejl, der kommer og spiller dilettant. Altså det er større skala det her. Ja. Og der er der også foredrag. Der sker en del op i kulturhuset. Ja, Beha, han kommer der her den 12. november. Ja. Mikkel Beha, ja. Og så har vi altså også en aktiv borgerforening. Vi har fået vores rundkørsel lavet. Vi selv har plantet det, holder et ren. Vi har to hold, der holder et ren. Ja. Frivilligt. Vi har fået vores torv renoveret, og vi skal have en ny shelter hernede nu, fordi den anden er ikke duren. Og vi skal have et skur sat op, som serviceskur, til kanofarer, hvor de får en kode, når de booker en shelter, så de kan have nogle af deres ting sat ind der. Men kode, for eksempel hvis de vil ud og gå en tur, men også nogle små pander og noget, de kan bruge til bål dernede og sådan noget. Ja. Og det er lokalbefolkningen involveret i alle de ting. Ja, det er det. Og Chris nede på Højkilder har bed and breakfast der, vel? Og der er det sommerhus, eller hvad hedder det? Der ligger Hytteby. Hyttebyen, ja. Det startede op med, at vi var nogen, der købte anparter på et stykke jord derovre. Og så skulle vi eje jorden, og så måtte folk lege sig ind til at bygge en bjælkehytte. Det skulle bygges i træ, og det måtte kun være så mange kvadratmeter, fordi det var noget med bebyggelsesprocent. Og jeg tror kun, der er en eller to grunde tilbage, der ikke er solgt. Ja. Men så skiftet, de har i hvert fald lavet noget, der ikke rigtig duet. Så det blev skiftet om til, at nu er dem, der har hus derovre, de ejer også jorden. Ja. Så, men jeg tror kun, der er en eller to grunde tilbage, der ikke er solgt derovre. Og der var 24. Ja, så det er sådan nogle små sommerhuse? Eller? Ja, og så er der en put and take fiskesø derovre også. Ja. Ja. Og det er så kristne over på Højkilde der. Ja. Og når man kører her fra Arnborg ind ud til Skejl, så er der også en campingplads på vejen, kunne man se. Ja, det er Arnborg campingplads. Det er Arnborg. Ja. Ja. Så den er for tæt på Arnborg. Den blander vi os udenom. Ja. Og fornemmer man, der er sådan et storebror og lillebror forhold mellem Skejl og Arnborg? Overhovedet ikke. Det sker jo mange steder. Ja. Altså, det er meget mere med, altså i gamle dage var Skejl Karstoft.
Ja. Ja. Og det tror jeg da, vi er ved at komme over. Det tror jeg da. Men fordi ja. Før Kibik og Sønder Fælling, der har jo også været. Ja. Så blev det jo, hvad hedder borgmesteren, kommunekontor i Kibik, altså, og ingenting i Sønder Fælling, der blev jo, altså, der kaster sig nemt lige noget sådan. Ja. Men jeg tror, i hvert fald skal Karstof, vi sammen, og nu skal vi have fællesspisning i næste uge, det er Karstof, de har to gange, det er så borgerforeningen, der står for det, altså, de har nu her efterår og forår, og så næste gang, så er det Skarhals borgerforeningen, der står for det. Ja. Det skiftes vi til her i Skarhals og i Karstof. Så det er endet i al mindelighed? Ej, det tror jeg, vi kan se. Det tror jeg, ja. Men det er jo sjovt, det er jo sådan nogle, det er jo sådan nogle konflikter, der er meget, altså, kommer man til Samsø, så er den ene ende af øen ikke så vild med den anden ende. Og det ser man jo mange steder, ikke? Fordi, jo. Hvem var det lige, der var den store af de to? Det blev man aldrig helt enige om. Nej, men fra helt gammel tid var det vel også Nørreland og Sønderland. Altså dem, der boede over på Sønderland, det var et rabarberkvarter. Dem, der boede oppe på Nørreland, det var... Men altså, det er der jo ikke noget af overhovedet, der hedder længere. Nej. Men det var der da for mange, mange år siden. Ja. Og men, altså, på et tidspunkt har det også været sådan, at man... Altså ligesom så mange andre steder, at Karlen og Pascal skulle løbe med pigerne fra Karstorp. Nej. Og altså, men vi skal længere tilbage til, ja. Det skal vi altså. Ja. Og man har det imellem Harboøre og Tyborne. Ja. Nå. Der skal fiskerne fra Tyborne heller ikke løbe med pigerne fra Harboøre og omvendt. Ja. Ja. Så det er måske i virkeligheden almindeligt menneskeligt. Det tror jeg, det er. Ja. Det tror jeg, det er. Vi kan godt lide at tage os af vores egen lille flok. Ja. Men I arbejder jo ihærdigt med sådan et museum her. Det er... Nu ser vi en udstilling, vi skal høre lidt mere om. For det, som de fleste kender som Skarhals i dag, men i virkeligheden hedder Klassenborg. Men det er jo bare en udstilling af mange, som er her. Det bliver der jo arbejdet med bag kulisserne, inden man kan lave sådan en udstilling. Og den har jo en spændende historie, fordi at... Nogle siger, at det var der, tekstilindustrien havde sin vugge i Midt- og Vestjylland. Ja, altså jeg har bygget, udstilling op. Jeg har udladt at fortælle noget om Klasson, som købte en gård, der hed Skabe i 1842 cirka. Og lavede Klassensborg Fabrik, hvor han... hvor de både spændt og lavet tøj. Så vidt jeg ved, så skulle der være lavet tøj til den engelske hær. Og han solgte også strømper og vanter og den slags. Det var hosekrammeren rundt omkring. Altså det var jo sådan set deres brød, han tog ud af mund på dem. Fordi han kunne lave noget, der var pænere og bedre og i større stil. Ja, så de der lokale hosevinder, det var måske det, der var med til at skubbe dem videre til at begynde selv at blive... De begyndte nok at gå mere op i landbrug, tror jeg. Ja. Sådan lige så stille. Ja. Ja. Fordi når man sådan kender lidt til Herning Ikastegnen, det var også gamle hosevinder. Ja. Det er de jo stolte af i dag. Ja. Det var gamle hosevinder, som grundlag af tekstilindustrien der. Og det kan måske være inspireret af Klassenborg. Jeg tror, det startede sådan cirka samtidig, fordi jeg kan se, jeg tror, der er noget, der hedder Bærslund op omkring Rind, at der har været gang i noget deroppe omkring samtid. Ja. Også noget fabriksagtigt noget. Men i kraft af, at han har oprettet fabrikken, der har der også været noget, holdt han lidt købmands... kolonialt dernede. Og fabrikken, det er den, vi ser her? Det er her. Den, vi ser der, ja. Og det er... Det er i virkeligheden det eneste, der lå derude. Så det, vi i dag kender som Skarhals, er noget, der kommer meget senere. Det kommer senere, ja. Klassen, han boede med familien heroppe. Men det varede så mange år, så blev, jeg tror, både konen og måske også han selv blev træt af det. For han kom fra Tyskland? Han kom fra Tyskland, Hamburg. Ja.
Så han ender med at forpakke det ud, og har det så i mange år, så er han nogle gange op og kigge til det, og derfor lyder han også at tage nogle gaver med til de børn, der er på fabrikken, og måske tænker, nogle af dem har nok arbejdet på fabrikken, og nogle af dem har været børn af arbejderne. Så han var lød som en flink mand? Altså umiddelbart, det jeg sådan kan læse ud af kilderne, så tror jeg, han har været fair nok. Det tror jeg faktisk. Han har holdt skole for sine egne børn og børnene ude på Klastensborg. Og det var sovnåret faktisk rigtig træt af, fordi de ville hellere have, at han spyttede penge i kommunekassen til skolerne. Og så kunne hans egne børn jo gå i den biskole derude, hvor der var en omgangslærer. Men det har han selvfølgelig været interesseret i. Han vil godt selv have styr på udviklingen, eller kvaliteten? Ja, jeg tror, kvaliteten er det. Det tror jeg har indtrykket. Ja. Men så foregår der sådan en produktion, og der kommer nye folk til. Ja, altså, man kan sige, at folkestallet i Skejle er så stedet på det tidspunkt, hvor han kommer. Og jamen, Sogner rådet, de har heller været vildt begejstret for den fabrik der, for de var bange for, at der skulle komme for mange til, som så bagefter skulle søge op fattighjælp. Men jeg tænker, at i det store hele, så tror jeg faktisk, det har været en gevinst for Skejle, at der har lagt den fabrik derude. Så de problematikker, dem kan man sådan set godt genkende lidt i dag, sagde du ikke? Jamen det kan man. Det er, der er en stor ændring på i dag. Og dengang. Sådan, hvis man tager de store linjer. På hvad man går og bekymrer sig for? Ja. Det er. Men der er vel nok blevet for mange, der har fabrikeret stof og klæder og den slags. I hvert fald så sælger han, bliver fabrikken solgt til et, der vil lave papir derude. Og det kan lade sig gøre på grund af Skjern Å, formentlig? Ja, det er det. Det var en, der kom ud fra Ny Mølle, hedder den, ude i omkring Ringkøbing. Og jeg mener også, han er i Skejl i en 10-15 år. Men det er heller ikke en stor succes. Han har altså papirfabrikket, og så har han lidt klædefabrikation også. Men han flytter til Viborg, og så starter op deroppe i stedet for. Og så sælger han Klassensborg. Og i de næste mange år, der bliver Klassensborg solgt og købt og solgt og købt. Sælgerne, eller køberne, de køber den, og så sælger de lidt ud af noget jord og noget tøm og hvad det ellers er, de lige kan finde derude. Og det har været en stor ejendom, Klassensborg? Ja, det har det. Der har været meget jord til? Ja, jeg kan huske, hvor meget. Det har været en del til. Ja. Det har det. Og så omkring 1919, der er der så en Frederik Lausen, der bor i Aarhus. Han har noget med noget olie at gøre, et eller andet. Og han kunne godt tænke sig at komme ud på landet, forlyder historien i hvert fald. Og så en dag, så er han ved barber, og barberen han har hørt om det her kønssted derude i Klastensborg. Og det får han lyst til at komme ud og kigge på. Og køber det, og i løbet af nogle år, så river han fabrikken ned, og han bygger en stor hovedbygning til sig selv. Og jeg mener også, han bygger, at det er ham, der bygger nye avlsbygninger til landbruget. Altså, der hører landbrug med til Klassensborg. Cirka 10 år efter det er bygget op, hovedbygningen, så brænder den ned, og han må til at bygge den op en gang til. Og han har forhåbentlig haft en god forsikring. Ja, det tror jeg, han har. Ellers tror jeg, han har kun det. Og det er hovedbygningen, som vi kender den i dag, som Skejle Hus. Ja, det må det være. Det er altså nogle af dem, der har arbejdet derude. Altså Prebensen har arbejdet derude. Og der er blevet holdt store jagtselskaber. Så det har været en del af det tætte, der kom der? Ja.
Og så vi andre, vi fik jo så lov at gå i parken. Og der har de haft, jeg ved faktisk, hvornår løven den er kommet op dernede. Men det er sådan noget, alle der har været ude omkring Klassensborg Park, når de var barn, skulle man altid en tur op og sidde på den løve der. Ja. Og der havde man måske heller ikke så mange skulpturer dengang, som de har i dag. Nej. Og Laursen mener jeg også, der har plantet en hel masse skov og træer derude. Og hvad er historien så? Han lever derude, som... Hvor har han hans formue fra? For den har vel ikke været billig at købe sådan en stor ejendom. Jamen, han har været formandschef for et eller andet olieselskab, eller sådan noget. Hvad? Jo, sådan et eller andet. Det kan jeg faktisk huske, må jeg indrømme. Og så har han så også drevet Klassensborg Avlsgård. Han har været med til at stifte en kartoffelfabrik, Sajaja, eller sådan et eller andet. Sajuka, ja. Han er gået meget op i landbruget. Og så, hvad hedder det? Pavillon og Kejlebane, som var ude ved Klattensborg, har han jo forpagtet ud til blandt andet Gromanden i Skejl i hvert fald. Og det var sådan et forlystelsessted, han byggede derude? Altså, jeg må indrømme, jeg ved faktisk selv, hvornår den er blevet bygget, men det er jo gået fra, at det er ham på Kejlebanen i hvert fald bygget i hans tid. Og det er billeder fra 1930'erne, det her? Ja. Og i pavillonen, jamen altså, der blev jo holdt baller, spiritusfri baller, og det du sagde. Og så gemte man snapsen, eller hvad det nu var, ude i græsset, så man kunne gå ud og tage en tår en gang imellem. Men det er noget, alle over 60 i hvert fald, kan huske. Altså de der baller, altså hvis man kommer til at tale med ældre mennesker og om Klassensborg, så kan de jo, så er det det der. Så er det det, der fylder? Ja, det er de der gode baller, der var. Og den kunne du også huske, Conny? Ja, men jeg må ikke komme med, for jeg var i bestyrelse for KFUMK ude i Ulstoft. Så sagde min far, så skulle jeg ikke gå til bal. Det var en god undskyldning, ja. Han havde for det. Ja. Ja. Så jeg var aldrig med derude, men min mand han har været med derude. Og han sagde, at de kunne drille kromand ved at pille etiketter af øl. Ja. Så troede han jo, det var nogen, de havde haft med udefra, og så blev han jo så sur. Ja. Men han var kun til lysøl. Ja. Så selvom det var sådan et ikke kirkeligt sted, så havde man stadigvæk en problem med, hvis folk fik for meget alkohol. Jamen, jeg tror ikke, der var rigtig alkohol. Altså, når man... Altså, alkoholfri baller, det tror jeg var mange steder dengang. Jeg tror, det var meget mænd. Ja. Det tror jeg faktisk, at det var. I den periode der, altså. Ja. 40'erne og 50'erne, eller, ja, og nok også længere tilbage. Midt i 60'erne. Ja. Og det eneste, jeg egentlig kan huske, det er, at i altså pinsemorgen, der var det egentlig tit, at der blev åbnet op derude, til man kunne komme forbi. Og for Simon også, hvor der blev holdt, altså, hvor man havde droppet ballerne egentlig lidt, men så holdt man alligevel, man kunne i en periode også lege det til at holde bryllup, altså selskaber dernede. Ja, for det var nogle rigtig fine lokaler jo lige ud til Skærnå, jo. Ja. Og pavillonen ligger der stadigvæk, men... Ja, man bliver ikke brugt. Ja. Man bliver ikke brugt i dag. Nej. Er den så ejet af dem, der ejer Skejlhus? Ja, det er Danmarks Lærerforening, der ejer den nu, jo. Ja. Det hører ind under grunden der. Ja. Og det er lige den med restaurationen, der ligger på den anden side, hvor man kunne gå ind og få en lille kop kaffe før i tiden, og der var en lille ishus, og man kunne købe en adgangsbillet til parken. Og parken dengang, minder den om den park, man ser i dag, eller? Nej, ikke i hvert fald i dag, for nu er de jo lavet helt om derude med omløbet af Skærnå. Det har de gjort herinde for de sidste år, ikke også? Ja. Fuldstændig lavet om derude. Det har de. For der, og før det, der har de det jo så også lavet om fra den gang i hvert fald, hvor de har lavet noget stryg op igen parken. Mm. Men det er det, de lavet helt om igen. Men det var en lokal attraktion at komme ud og... Ja, det var det.
det var det simpelthen. Men det er jo stadigvæk, vi ser det tit nu. Ja. Cykler vi samtidig ud, altså der er mange, der kommer ud med deres eftermiddagskaffe og sidder ude i græsset og, eller på bænke og bordet derude. Ja. Og går en lang tur derude oppe i skoven bagved og sådan noget. Det er dejligt sted, helt sikkert. Ja, det er det. Og det var sådan, at man faktisk betalte penge for det dengang for at komme ind? Ikke rigtig gamle dage der. Dengang, der gjorde man, men det har man ikke gjort i hvert fald altid, jeg kan huske. Nej, og det gør man heller i dag. Nej. Og det er billeder fra? Det er fra traktørstedet, ja. Ja, og det der, det er så små, hvad hedder det, askebæger og stokkemærker, som man kunne købe i det lille ishus, eller hvad man nu skal kalde det. Ja, for dengang, at alle ikke havde en mobiltelefon og kunne tage billeder, så skulle man jo købe souvenir i stedet for. Det var det, ja. Ja. Og så når vi jo så langt hen, at, hvad hedder, at lærerforeningen ender med at købe det og laver navnet om til Skejlhus. Fordi Klassensborg består jo både af hovedbygning og så landbrug derude. Så landbruget bliver beholder navnet Klassensborg, og selve hovedet, det lærerforeningen køber, bliver opdøbt til Skejlhus. Jeg tror, de betingede sig, at de ville have, at der var kunne ske forvekslinger. Ja. Så derfor beholdte avlsgården navnet Klassensborg. Ja. Og så går der jo meget tid med at samle materialer om Klassensborg. Og det er jo det, som er meget af jeres, udover at de viser frem. Så meget af den interesse, I har, det handler også om at finde alle de her... Jamen, det gør det jo. Det kan man jo sidde derhjemme, så lige nørde lidt rundt i, når man har en ledig stund der. Ja. Og hvordan foregår det? Er det sådan noget, I bare finder på computeren, eller...? Altså, nu efterhånden, så har vi jo... en stor del af de billeder, vi har, er jo lagt ind på... arkiv.dk, og det gør det nemmere at søge det frem. Men en del har vi jo også stadigvæk liggende i arkivkasser og skal fysisk ind og finde frem. Og en del kan man jo, altså på nettet kan man jo kigge i de gamle aviser også, der kan man jo også nogle gange finde noget sjovt. Og så ind og læse i de gamle arkivalier. Altså, det er noget, der tager rigtig lang tid, det er det. Ja. Men det er jo så rigtig til sjov. Ja. Altså. Jeg havde besøg af nogle australier. Ja. De var på ferie her i Danmark, de kørte rundt, og de har også været på Samsø og alverdens ting. Så ville hun have vide, hvad det her det var. Og så jeg kunne komme i tanke om, hvad en roe den hedder på engelsk. Ej. Nej, det kunne jeg ikke, men jeg kunne tegne. Turnips, sagde hun. Nå. Så. Ja. Fordi altså, den der, det er jo til at hugge top af, og så tager man jo den pig og rykker roeren op med, hvor... Og sådan en her. De findes også med skaft på, sådan en her, jeg der selv brugte som ung. Men det var lidt sjovt, men altså, man er nødt til at komme så godt om med dem, som man kan, når man får sådan nogle besøg. Ja. Så der kommer sådan gæster også, hvor I skal ud og excellere i fremmedsprog? Ja, det gør der. Ja. Så I skal måske både være bevandret i tysk og engelsk? Det er mest, heldigvis mest engelsk. Ja. Det kan vi alle sammen, men nogen kan. Så må vi jo finde den person frem. Ja. Så Skejlskole, de har alligevel fået puttet lidt. Jeg har aldrig gået i Skejlskole. Jeg har gået i Rundumskole. Okay. Ja. Der er min far og mor også gået. Men altså ikke lige helt sådan ud. Og dem efter billedet der, så er det ikke der, du har lært det store engelsk. På opdagelse i Midt- og Vestjylland.